Ja. Ja, det er godt. Kan du mærke det? Skide godt. Skide godt. Jeg er en kylling. Jeg er en kylling. Ja, jeg er en rigtig kylling. Jeg er en kylling. Hvad er du så? Jeg er en kylling. Hvad er du så? Du skal ikke bare gentage. Du skal svare på spørgsmålet. Ja. Hvad var spørgsmålet? Jeg er en kylling for helvede. Ja, det er et spørgsmål. Nej, jeg gider ikke mere. Jeg gider kraftstejle mig ikke mere. Jeg vil bede jer alle sammen om at være rigtig hårde ved Ejner. Rigtig hårde ved ham. Indtil han selv finder ud af, om han vil være med eller ej. Fair nok.